de kalder mig faktisk Ebroni. Og Ebroni på ghanesisk betyder hvid, eller ligesom udefra. Så ligesom, jamen, jeg sagde til ham, brother, hvordan kan du se, at jeg ikke er herfra? Det er som om alle kigger, når vi går på gaden, men ligesom, jeg føler, at vi har nogenlunde det samme position. Bro, du går som om, at du er stresset. I Ghana, de går sådan her. Der er ikke nogen, der skal nå noget, kan du følge mig? Det er det mest calm land ever. Fuldstændig. Velkommen til Afrikas Stjerner, en Plant Børnefondens podcast, som gør os alle sammen klogere på det afrikanske kontinent. Og velkommen til YouTube og podcastverden BK. Yes, mange tak. Jamen BK, fortæl os, hvor har du rødder fra? Jamen, jeg har rødder fra Ghana. Guldkysten. Var det tilbage i tiden. Hvorfor? Fordi vi har meget guld, og så kom englænderne, og ja, det skal vi ikke snakke om. De over det hele. Det kommer alle vi har været igennem ting. Ja, det har I. Jeg er jo fra Kumasi, jeg kommer helt ind fra... Jeg har været der. Har du været i Kumasi? Jeg har været i Kumasi. Kumasi, der er bydel, og så er der helt derinde. Hvad kan jeg kalde det? Vi bor inde i village. Helt det der, hvor der er kyllinger, der går rundt og gider og sådan noget der, ikke? Føler du selv, at du har fået noget af den der arbejdsmorale med dig, altså selvom du bor her i Danmark? Ja, 100%. Fra din landsby? Ja, 100%. Når jeg ser, hvordan de der nogle små børn går med ting på hovedet, flere kilometer for at hente vand og tilbage, så tænker jeg bare, at jeg står her og klager, fordi jeg skal op tidligt og filme podcast. Står du mig? For bare snak. Ja, præcis, snak og tjene en løn, de aldrig nogensinde vil komme i nærheden af. Ikke? Så man, det humper en lille smule. Fordi det er mit folk i sidste ende. Jeg er bare heldig, at jeg kom herover. Ikke? Men tænker du nogle gange over, når du er derovre, at det kunne have været dig, der blev derovre? 100%. Jeg nogle gange tænker sådan der, kan jeg vide, hvis min far ikke tog til Danmark? Hvordan har jeg været? Jeg har været helt anderledes, jo. Jeg ved ikke, jeg kunne godt tænke mig sådan der, måske ændre historien, bare lige se, hvordan har jeg været? Hvis du kunne lige se, snippet. Lad mig lige prøve sådan der 2-3 måneder eller et år, hvordan det vil være. Ja, fordi at, jeg vil ikke sige, at jeg ikke er glad i Danmark, men dem, der er på min alder i Ghana, er gladere, end jeg er i Danmark. Men jeg har mere end dem. Eller har jeg egentlig det, fordi de er glade, kan du følge mig? Men er du født og vokset i Danmark? Jamen, jeg var født i Ghana, og så kom jeg til Danmark, men jeg var 1 år. Ja, okay, du er født her. Ja, så er jeg basically født her, ikke? Her, ja, jeg kan jo ikke engang huske noget fra den tid af. Vil du sige, du har kærlighed til dine rødder? Oh my god, det er i mig. Det kan godt være, at jeg er i Danmark her, man har levet hele livet i Danmark, men ghaneser er, hvad jeg er. Jeg har dansk pas, selvfølgelig, men jeg er ghaneser. Jeg kan mærke det, er fordi, altså, uden at træde på andre afrikanere, jeg føler, at Ghana er det bedste land i Afrika, bro. Jeg føler, sorry til andre, jeg føler, at vi er heroppe. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg føler bare... Jeg føler at være ghaneser. Jeg føler at være ghaneser. Jeg føler at være ghaneser, som man det der. Så der er der landet. Men jeg tror, Nigerian siger også det samme. De er også det der. Jamen, jeg føler bare... Jeg ved ikke... I føler, I er meget bedre end alle andre. Nej, det er ikke, fordi vi føler, at vi er bedre end alle andre. Jeg føler bare sådan, at når man er ghaneser, der er der landet. You know? Der er sådan en følelse. Det er noget, du er, men der er også en følelse. Det er også sådan, shit, jeg får Ghana, you know. Men følte du, at du altid har været stolt, selv da du var barn? Gik du rundt og sagde, fordi jeg kan da huske, da jeg var barn, vi var jo ikke velrepræsenteret. Men føler du sådan, at du var god til at repræsentere, hvor du kom fra? Overhovedet ikke, fordi jeg vil gerne passe ind. Jeg vil gerne passe ind, der var mindre, fordi selv der var mindre, racismen, den kom tidligt. Selv i børnehaven, det var sådan noget, hvor at, de små børn, de vidste ikke, hvad den her farve var, så jeg har en historie, hvor at, i børnehaven, så var der var badedag. En dag, vi ser frem til sommeren, ikke? Så kan jeg huske, at jeg står ved et bassin sammen med min bror, så kommer der 2 white kids, ikke? Og så begynder de at prøve at skrubbe mig og min bror ren med en eller anden svamp. Og du ved, jeg kunne ikke forstå, hvad de gjorde, men sagde de til mig, du er beskidt og sådan noget. Så jeg gik og troede, jeg var beskidt. Hvad gør jeg så? Jeg tager svampen og begynder at skrubbe mig selv. Tænker, hvorfor går den her kulør ikke af? Så havde vi sådan noget, hvor vi skulle tegne os selv. Så får jeg en mørk blyant... hvad hedder de der farver, ikke? Og alle får den der, de kalder hudfarve, der er ligesom den her farve. Så jeg spørger pædagogen, hvorfor får jeg ikke den her farve? Så du skal bruge den her, så blev jeg ked af det. I didn't understand it. Nej, jeg forstår, hvad du mener. Det blev aldrig adresseret rigtigt, at man fik en almindelig hudfarve, en brun hudfarve. Præcis. Man var bare sådan, okay, fint nok. Ja, men jeg vil gerne passe ind, for jeg kunne godt se, okay, jeg har en anden farve end de andre, så jeg vil gerne passe, fordi alle børnene de var jo white, ikke? Det var kun mig og min brother, så det var lidt sådan...
Jeg tror, folk undervurderer det der med, hvis man går på en helt hvid skole, og man er de få sorte. Hvor mange ting man faktisk reelt kommer igennem. Der er øjne på dig. Der er øjne på dig. Fra mit gymnasie. Jeg var den eneste sorte, og der var nogle af de der piger fra klassen, jeg kom hjem til, de har aldrig haft en sort person i deres hjem. Prøv at forestille dig det. Og så skal du sidde der og prøve at være en god repræsentant for resten af samfundet. Og du er sådan der, du ved, 10 år gammel, men det var sådan, Også bare, nogle gange bider man mærke i Danmark her, ikke fordi jeg skal sige, at danskere er racister, det går begge veje. Sort er også racist mod dansk. Du ved, racisme har ingen hudfarve, men nogle gange så oplever sådan der, lad os sige, at du kommer på tværs af en dansker. Så den dansker har haft en dårlig oplevelse med en mørk. Så går det ud over os alle sammen. Så kan jeg, for jeg har mærket nogle gange, når jeg træder ind i et rum, jeg kan allerede mærke, at vedkommende allerede tænker, har allerede en idé om, hvem du er, eller hvad det er. Nej, til en mørk. Fuck, der kommer en mørk ind og sådan noget. Men alligevel tænker jeg bare sådan, tag mig for, hvem jeg er. Glem min hudfarve. Og så nogle gange så føler jeg, at jeg skal lægge en ekstra indsats, og så kan jeg se på dem, de tænker, okay, han er fint. Han er okay, og sådan noget. Den har jeg prøvet mange gange. Men det er det, der er sjovt, fordi men jeg føler også sådan der, Danmark, sådan, jeg føler også meget, deres racisme kommer også sådan af ignorance. Altså sådan, fordi der, måske har de ikke været omgået så mange sorte. Jeg føler lidt i København. Jeg blamer dem ikke. Så de ikke har været sådan der, omgået så mange sorte, eller de har bare ikke haft en middags omgangskreds. Så nogle gange kan du godt mærke sådan der, at deres sådan racism, man kan godt føle, at det er lidt offensive, det de spørger om, eller det de siger. Men når du sådan, du kan godt educate dem, du kan godt snakke med dem om den tit og ofte, hvor sådan, jeg føler, hvis jeg har været i andre lande, for eksempel USA, der er det pure hate. Ja, der er ikke noget filter derovre. USA, jeg føler USA er sin egen planet. Ja, det er det, jeg mener. Så der kan jeg virkelig sådan mærke forskel, sådan, hvor jeg sådan, okay, den racisme, jeg har oplevet i Danmark, vil ikke være noget af i nærheden af, hvad jeg har oplevet andre. Det er jo decideret had dem. Ja, lige præcis. Så den kan jeg meget bedre sådan arbejde med, fordi du godt kan sådan snakke, altså du kan godt snakke til folk og sige, det siger man altså ikke, fordi det er ikke lige det ord. De er bare udvidende. Så udvidende. Det er derfor, jeg ikke mener dem rigtig sådan. Men hvornår begyndte din stolthed sådan oprigtigt så at komme i gang? Det må have været 2010 World Cup. World Cup? Det er, hvor Ghana kom næsten i semifinalen. Vi var i kvartfinalen som det første afrikanske hold nogensinde, og var sådan der, that's my country, you know. Ved du hvad, det er fair. Og så også bare, der var det i Ghana for første gang, det er 2011, så var jeg sådan der, okay, det er nice det her. Det er jeg har jo kun været vant til Danmark, ikke? Ja. Og så også bare fordi hele mit opvækst, de snakkede ghanesisk til mig. Ja. Så jeg forstod det flydende. Ja. Jeg var bare... Jeg tager for modersmålen. Ja, præcis. Ja. Men jeg var bare sådan der... Jeg ville altid snakke dansk, for jeg tænkte, jeg er dansker. Ja. Men så, da jeg blev ældre, så var det sådan der, den groede mere på mig. Og nu føler jeg mig 100% ghaneser. Selvom jeg bor i Danmark. Jeg er også dansker, men... Ja. Men er du tit på besøg i Ghana, så? Nej, det er faktisk ikke, fordi at Ghana er et sted, hvor hvis du skal derned, så skal du derned i en længere periode. Det er ikke ligesom, du bare kan tage til Spanien en uge. Du skal derned. Det ved I jo. I har været der. Vi er jo, hvad skal man sige, professional travelers til Ghana. Ja, vi elsker Ghana. Det er lige før, I skal give mig en rundtur. Ja, eller en rundvisning rundt i landet, fordi at, jeg har ikke været der så mange gange. Jeg har været der måske... Det er næsten flot at sige. Nej. Ærligt 3 gange, det er ikke nok. Det er det samme som mig. Ja, men jeg er fra Ghana. Kan du føle mig? Det er lidt sådan, mand. Så du er faktisk fra Ghana, og jeg har været der lige antal gange. Ja, mand. Jeg har været der 4 gange. 4 gange. Så jeg har været der mere end dig. Jeg kan ikke få noget, mand. Kan jeg overhovedet sige, at jeg er fra Ghana, mand? Altså. Så hvad så, når du så besøger Ghana, hvad anser de mennesker der som værende ghaneser, eller anser de der værende som europæer? De kalder mig faktisk Ebroni. Og Ebroni på ghanesisk betyder hvid, eller ligesom udefra. Så ligesom, de starter først med, ligesom, de skal lige scanne mig, og det første, de kigger på, det er din tøjstil. Ja. Du kan matter of fact, lad mig lægge den sådan her. Du kan endda tage det tøj på, de har på. De kan stadig se ham med, han tror, at vi er dumme. De kan lugte det. Præcis. Jeg tror faktisk også, de kan lugte det. Jeg tror, de kan lugte det. Men ved du hvad? Det er fordi, det er måden, man går på. Ja, det er måden, man går på. Det er måden, vi spiser på. Det er måden, vi sådan der bevæger os på. Ja. Så kan de bare se tydeligt, okay, de der folk, de kommer fra et andet sted. Ja, jeg fik at vide, at nu spurgte jeg, vi har en driver dernede. Ja, driver lyder meget. Han sagde til mig, jamen, jeg sagde til ham, brother, hvordan kan du se, at jeg ikke er herfra? Det er som om alle kigger, når vi går på gaden, men ligesom, jeg føler, at vi har nogenlunde det samme position. Bro, du går som om, at du er stresset. I Ghana, de går sådan her. Der er ikke nogen, der skal nå noget. Kan du følge mig? Det er det mest calm land ever. Fuldstændig. Men hvad kan du godt lide ved Ghana, når de gange, du har været der? Jeg kan godt bare lide, at hvordan skal man sige det? Bare det der, jeg føler, at folk er humble dernede. Alle sammen er
Folk er jordnære, de er gladere, end vi er her, selvom vi nok måske har mere. Alle snakker med alle. Alle siger hej, det er ikke ligesom her i Danmark. Du kan ikke engang sige hej til nogen. Folk kigger på dig, ligesom, hvorfor snakker du til mig? Ja, hvem er du? Det er slet ikke, alle hjælper alle derhen. Du kan komme over og snakke med en, og så har I bare en samtale, de kender ikke engang hinanden. Og så også bare, at det er bare en følelse egentlig, jeg ved ikke, hvad det er, mand. Jeg føler også, når man er derovre, at man er rigtig tryg. Altså, jeg er ikke bange for at gå på gaden. Der er ikke noget, der sådan, jeg er usikker på, eller sådan noget. Folk er virkelig, virkelig imødekommende, og folk er rigtig, rigtig søde. Og det er sådan meget åbent land. Det er faktisk noget, jeg altid siger til folk, fordi du ved, mange danskere kan jo godt være sådan, jeg vil sygt gerne til Afrika, men jeg er bare bange for at komme derhen, hvor jeg siger, prøv at du kan tage til Ghana, du kan tage Uber 4:00 om natten som kvinde, der er ikke nogen, der rører ved dig. Du ved, du kan gå midt på gaden, folk skal nok hjælpe dig med at komme hjem. Du ved, der er ikke nogen, der gør noget, der er, du ved, uncomfortable. Ja. Og politiet er også rigtig gode. Det kan godt være, at der er korruption med de rigtige. De vil gerne have bribe. Det må jeg... hvad hedder det? Ghana Police, de skal lige tage sammen, bro. De vil gerne have bribe. Jeg tror måske, at vores experience, det er fordi, måske I er piger. Men når de ser en mand bag rattet, så skal der være... Nej, jeg har også været første gang, jeg har også været ude for det en gang, hvor det var, at de tog mig ud af Uberen, og så satte de mig ind i deres politibil, og jeg forstod ikke, hvad det var, de ville, og jeg var sådan der, jeg ringede til min veninde og var sådan der, I'm going to jail, jeg var sådan der, nej, ringede til min ven, bedte ham om at komme, jeg kunne ikke forstå, hvad det var, hvorfor, du ved, hvad det var, jeg skulle, og sådan noget, og så var jeg sådan der, måske vil de have penge, så gav jeg dem 300 cities. Og så ham der var sådan der, det er alt for meget, så gav han mig 200 af dem tilbage. Men han ville gerne have penge, ikke? Ja, det var penge! Ja, det er pengene. Men de gider ikke sige det direkte. Jamen, det er lidt sådan, at det er fordi, de tjener ikke så meget. Nej. Så hvis de kan få lidt, det faktisk, de må ikke engang. Nej, det er derfor, de ikke siger det direkte. Jamen, det er det. Men hvad så? Kan du så spotte en vestafrikaner eller en geneser her i Danmark? Så? Ja. Du kan hurtigt se det. Jeg kan se, jeg ved ikke, hvad det er, men det er som om, at vi har nogenlunde de samme facial features. Ja. Vi ligner hinanden. Ja, præcis. Så jeg kan se på en brotherman, hvis han er fra Ghana. Ja. Men du er en af de højere, respectfully. Ja. Tak for det. Men det er meget, der går igen. Altså, vi har sådan... Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det ghanesisk ansigtsudtryk. Også bare måden, de bærer sig selv på. Jeg kan godt se ham der. Enten han er fra Ghana, eller så er der meget tæt på. Ja. Altså, men nu har I været i Ghana. Kan I se noget, der ligner... Altså, den måde, de ser ud på, ligner noget af dem. For nogle gange får jeg at vide, folk tror endda, jeg har været med somalier. Jeg har fået somalier før. Ej, men alle gætter... Er det i Danmark, de gætter det? Ja, man. Ja, selvfølgelig er det det. Vi alle sammen har fået somalier en gang. Jamen, jeg forstår det ikke, fordi når jeg kigger på en somalier... Hvad er der med vi mennesker? Nej, du ligner ikke en somalier. Du ligner i hvert fald en vestafrikaner. Okay. Men jeg vil ikke tænke, at du var geneser. Jeg vil tænke, du er fra Nigeria. Nigeria? Hvordan kan det være? Det ved jeg ikke. Du ser lidt anderledes ud. En normal ghaneser? Ja. Okay, interessant. Ja, den har du ikke så meget tænkt over. Nej, den har jeg ikke fået før. Nej, men så har du fået den. Ja, altså nu har jeg fået den. Det kan godt være, der er noget om snakken, faktisk. Ja, men synes du, vi lægger lidt på community her i Danmark? Ja, 100%. Altså blandt os afrikanere, og man så er fra Vestafrika eller Øst. 100%. Nu kommer jeg til at sige noget meget kontroversielt. Kom med det. Men jeg føler, at der er mange afrikanere i Danmark, I har glemt jer selv, I har solgt den. Lad mig sige det sådan. Jeg siger det som det folk kender, I ved, jeg er ærlig. Nogle gange, når jeg omgås med afrikanere, så er jeg bare sådan der. Bro, hvor er det afrikanske i dig? Jeg forstår, hvad du mener. Se, jeg kan forstå, at vi skal integreres i Danmark, og dit og datten, selvfølgelig, vi er her. Vi elsker Danmark. Men hvor du skal også lige huske, hvor du kommer fra, ikke? Fordi der er mange sådan afrikanere, når jeg har omgås med dem, så er sådan der. Bro, du kunne lige så godt være hvidagtig. Ja, jeg forstår, hvad du mener. Jeg kan ikke engang klikke med dem, nogle af dem, ikke? Så er sådan der. Nu er du, når du er herhjemme i Danmark, hvilket sådan, når du har brug for lige at få sådan en lille afrikansk fix, hvad gør du så? Altså, er der noget, du gør? Så hører jeg ghanesisk musik. Rappers? Ja. Fortæl King Paluta, kender jeg ham? Nej, faktisk ikke. Eller Kofi Kinata, eller Stoneboy. Stoneboy kender jeg. Han er gal. Så er sådan der, så hører jeg det, og så kan jeg finde på at gå på Ghana TikTok. Du skal bare hashtag Ghana TikTok. Det der lille flag. Ja, så sker de sygeste ting dernede. Og så får jeg bare lyst til at tage flybordet ned med det samme. Min algoritme, den er på Ghana TikTok. Er det rigtigt? Der sker alt muligt sjovt, mand. Men med det sagt, kan vi ikke blive enige om, at afrikansk, det er lige meget om det er Ghana TikTok, eller om det er Kenya TikTok, der sker om, altså de der influencer, altså YouTuber, TikToker, de er fucking griner. Det her, vi har herhjemme, er ikke engang på samme bølge. Ja, det er rigtigt, det er griner. Nogle gange sidder jeg kun derinde, og sidder og ser ting. Og så sammenligner det lidt med, her vi er lidt mere på passet, derovre, det er bare sådan der. Det er outrageous, they don't give a fuck. Ja, du er selv inspireret af deres TikTok. Fuldstændig. Jeg har overvejet faktisk at lave en Ghana TikTok, hvor jeg viser Danmark frem. Ved du hvad? Du vil nå langt. Okay, tak, fordi jeg har været i tvivl. Jeg har tænkt over det siden december, og tænkt, burde jeg gøre det? Bare vise sådan der
Danmark frem og snakke til... Ja, til dem. Ja, til dem. Jeg tror faktisk, det er rigtig, rigtig genialt, fordi det, man godt kan lide på TikTok, eller når du går på sociale medier, det er jo at se noget, du ikke ser i dit præcis. Så det vil være... You should do it. Skal jeg gøre det? Ja. Okay, det også gør fordi, at folk, de tjener penge på deres TikTok derovre. Ja, det gør de nemlig. Du er jo en celebrity, hvis din TikTok, den hitter i Ghana. Det er faktisk ikke engang løgn. Du får vagter på. Ja, det er ikke engang Du får vagter på, du bliver inviteret til de vigtigste ting. Lige pludselig, du får de vigtigste spons. Og når du laver den, for nu har du jo ligesom, hvad skal man sige, født den herinde jo. Så vi skal være med på din Ghana-TikTok. 100%. Bare lige en enkelt sponsorship eller Ja, nej, vi gør det. Jeg skal bare finde et galt navn, fordi... Okay, kan I komme med et navn lige nu, bare sådan hurtigt? Overhovedet ikke. Hvad dag er du født? Jeg er født den 29. januar. Nej. Nå ja, hvilken dag? Onsdag. Ja. Kweku, jeg hedder Kweku. Kald det. Kald det. Ja. Kweku. Og så et eller andet efter, sådan at de ved, at du er... Ja, from somewhere. Det er genialt, det der faktisk. Den skal jeg koge på. Den er god, den der. Kweku for approché, det er det, de kalder det. Ja. Har I hørt det ord før? Approché. Det betyder ligesom Europa, eller hvor vi er fra. Ja. Det har jeg ikke. Men det synes men jeg, den lyder godt, og den skal nok løbe langt. Ja. Og så husker vi jo også lokale kendte derovre. Jamen, så det er jo det, skal lige nævne jeres lavn, skal det være, at jeg får nogle likes. Jeg har i hvert fald set os før. Okay. Alle sammen har set os før. Ja, du har været der mere, end jeg har været, jo. Vi laver en collab. We local Okay, helt celebrity sikkert, at this point. Jeg laver accounten i dag. Det gør jeg. Så jeg kommer til at snakke ghanesisk på den. Ja, godt det. Og så engelsk, du blander det, ikke? Ja, det kan du sagtens. Det kan du sagtens. Det gør Det vi synes så. jeg er en skide god idé. Okay. BK, hvilken fordom har du egentlig mødt om Afrika, som du synes ikke er sandt? Ja. Og hvad de svarer For eksempel din omvendt nettopose, ja, selvfølgelig. Sådan havde jeg svaret en gang. Men nu svarer jeg lidt ved, hvad kan man sige, lidt mere rationelt. Ja, præcis. Men jeg snakkede med nogle mine følgere, ikke, der mødte mig. Så, du var i Ghana og sådan noget, så jeg har I internet? Så er jeg bare sådan der, kig så begynder jeg... Se, det er sådan et spørgsmål, jeg tænker sådan der, internet. Dem har jeg også fået før, hvor jeg sådan... Hvad tror du? Jamen, hvad tror I, Signa? Hvad tror I? Ærligt. Hvad tror I? Tror jeg sender besked med en flue, og så kommer den efter 10 år, eller hvad? Sådan der, nu er jeg kommet hjem. Præcis, sådan der. Eller så sådan, men i Ghana, du ved, jeg ser meget... Folk, de laver den her, som jeg har snakket med nogen i min omkreds. Jeg ser meget sådan der, folk sælger ting på gaden, har i supermarkedet, og så er jeg bare sådan, bro. Jeg ved ikke, om de tager pis, eller om de mener det. Jeg tror, de mener det. Jamen, det gør de nemlig, men så er jeg bare sådan der. Er det fordi, at der ikke... Folk ikke don't give a shit about Afrika, de gider ikke engang at undersøge? Fordi hvordan kan I 21st century komme og spørge mig, om der er... Ja, for du ved godt, der er internet i Bali, men du har aldrig været der, sjovt nok. Men det ved du lige pludselig godt, der er internet, og du kan dit og dat. Lige præcis. Det er som om, at folk, de sammenligner Afrika med... Kun fattig. Gå i Accra and come and see, bro. Jamen, der er internet, der er supermarked. Du kan da få ost til samme Arle-ost, du får i Danmark, kan du få i supermarkedet derovre. Ja. Men tror du så, det har noget at gøre med også måske Danmark og det her mediebillede? 100%. Organisationer, der måske også er med til at gøre sådan, at man måske får den her idé om det. 110%. Ja. Ved I hvad? Nu lægger jeg den ikke fordi jeg skal sige noget om nogle af de her... hvad kan man sige, velgørenheder. Ja. Men det er altid en black på den der fucking poster, man. Ja. Det er derfor, det er altid en eller anden, afrikanere sender hjælp her. Bro, der er også fattigt i Indien. Der er også fattigt i nogen, du ved, der er områder, men det er altid en afrikaner, så jeg tror, at... Jeg ved ikke, om de gør det med vilje, det gør de sikkert ikke. Men det er som om, at indirekte tænker man, okay, hvis der er fattigt, så er det Afrika. Vi har brug for, vi har brug for Vesten til ligesom at stimulere os. Så vi kan, vores infrastruktur, al mulig økonomi, vil gøre fuldstændig løgn, ikke? Ja, sådan nogle ting, og så, hvad er der mere? Bare vi duer til noget. Jeg føler lidt, at når man kigger på en afrikaner, så tænker man, ligesom, okay, en afrikaner er her, han er 80%, men en fra Europa er 100. De mener, at de er lidt bedre, men det er slet ikke sådan. De hurtigste i verden, hvem er det? Sorte. Fodboldspillere? Sorte. Ja. Basketballspillere? Sorte. De bedste musikere? Sorte. De bedste, designer, black design? Sorte. Ja. Do we need to say anything? Nej. Altså. Vi er faktisk over det hele, hvis man tænker over det. IT, alt muligt. Vi er over det hele. Nemlig, men jeg føler ligesom, at det er ikke fordi, vi spiller victim. Nu snakker vi bare, ikke? Ja. At en fjeder, der er nogen, der har en fod på os, sådan her. Ja. Den fod skal fjerne, så vi kan springe. Ja. Så jeg føler, at den er sådan der begyndt at komme... Det er den der fod, fordi den det trykker på for hårdt. De kan ikke klare det længere. Foden, den bliver fjernet snart. Men vi kan jo også bare se det med de her generationer herude, jo. Hvor mange hvide mennesker, som faktisk reelt synes, at det er dope. Lad os bare snakke om det hår, jeg har for eksempel. Jeg har en braider hos
hun har kunder, der er white. Ja, som får det lavet. Ja, præcis. Så det begynder, folk begynder at interessere sig lidt mere for the culture. vores kultur, ikke? Ja. Og så nogen vil sige culture appropriation. Ja, I don't care, bro. Yeah. Hvis jeg ser en anden en, der er lys i huden, der godt kan lide noget af vores ting, så tænker jeg, let's go, man. Jeg tænker bare spicy white. Ja, præcis, basically, Du anerkender, lad os gøre det, man. Jeg føler også, at vi i Afrika kommer mere på mappen. Vi kommer mere på mappen. Det gør vi. At der er så meget mere til Afrika, end bare dom og sult, ikke? Der er enig. BK, vil du gerne have, at man viser noget andet altså i mediebilledet, end for eksempel en fattig, sort person? 100%. Lad dem vise infrastrukturen. Lad dem vise rundt. Fordi at det, der er med det, er, at slaveritiden, ikke? Ja. De tog mange af ressourcerne. Nu snakker hele Afrika. Ja. Til at bygge hvad? Deres eget. Ja. Bare lige husk det, når I viser det dårlige, ikke? Ja. Og så også vise, hvad vi stadig har opnået. Selvom vi har været 500 år bagud, ikke? Ja. Så jeg føler, vis lige lidt. Det er altid det der. Og så er det hytte, så er der en, der bor på gaden, og så... Hvis de viser de her fattige slums, det er det, folk vil se. Folk vil ikke se, at Afrika har det godt. De gatekeeper. Ja, de gatekeeper, det gør de nemlig. Jeg synes faktisk, det var ret dybt, det du sagde, det der med, at de selv har været med til at bygge deres eget. Fordi faktisk folk, de glemmer, især danskerne, de glemmer faktisk, hvor meget de har haft med at gøre i Ghana. De har et slot dernede, der Christiansborg. Har I været Cape Coast? Det der slot der, det hedder Christiansborg, og der var... Det er for sygt, det der. Det er danskerne, der har givet navnet til det, mand. Jeg har ikke noget imod Danmark og sådan noget, men nogle gange jeg kommer i tanke om det der, når der er lidt... slavetid. Forskellige behandling, så tænker jeg, bro, hvad I har gjort ved mit land tilbage i tidernes morgen, ikke? Ja. Det er dybt, det du siger, og jeg synes også, at som du selv siger, at vis også andre ting. Ja, præcis. Det skader ikke at vise økonomien, hvor godt det går. Det skader ikke at vise, hvordan det går godt i selve byen, forretninger, naturen. Vis nogle andre ting, end bare børn, som er fattige. Det er en procentdel, men der findes en større procent, som klarer sig mega godt. Lad os snakke om ressourcerne, kaffe, kakao. Ja. Hvis det ikke har været for Afrika, hvor skal I få det fra? Og hvis der er noget, danskerne elsker, så er det kaffe. Så er det kaffe. Ja. Og chokolade. Præcis. Ja. Så giv os lidt credit. Det er bare et par ting på den lange liste. Ja. Så lad os vise os lidt bedre, ikke? Jeg vil faktisk opfordre folk, der ikke er afrikanere, at tage til Afrika, fordi for eksempel i Ghana, der kan jeg allerede sige nu, I bliver behandlet bedre, end jeg vil gøre. Jeg var afsted med min hvide veninde sidste år. Jeg var det der, god damn, I bliver behandlet bedre, fordi jeg ved ikke, hvad det er, men de vil gerne vise, at de er gode mennesker over for jer, der kommer udefra. Bro, tag dig ned, du bliver behandlet bedre end mig, du bliver overrasket. Du bliver behandlet bedre, end du bliver behandlet her. Ja, fuldstændig. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Det kan jeg vouch for. Folk er meget gæstfrie. I Ghana? Og ikke kun i Ghana, men også i Kenya. Bare generelt, du ved, afrikanere er meget gæstfrie. Folk er oprigtigt glade. Du kan gå ud hver dag og catch en vibe, anywhere you are. Altså, nu kan jeg snakke for Ghana, altså lige meget hvor du er. Om du bare er en helt almindelig søndag eftermiddag, bare lige ved ud, du tager ned på stranden for eksempel, det er ren hygge. Du kan ikke finde det i Danmark. Hvad er din anbefaling? Hvis du nu skulle give anbefaling om Ghana til folk derude, som måske gerne vil besøge Ghana, hvad er dine top 3 bedste anbefalinger? Min top 3 bedste anbefalinger, det er at komme med et open mind. Lad være med at komme og ligesom allerede tænke, at der er fattig. Fordi det er også meget sådan, at jeg tror, vi mennesker, vi kan snu vores hjerne, eller vi kan i hvert fald overtale vores hjerne. Så hvis du tænker fattig, så er det nærmest kun det, du ser. Og selvom du er i storbyen, så du og siger, den her bygning, jamen der er en større end i Danmark. Lad være med det der, bro. Kom. Må jeg lige sige noget? Ja. Jeg vil også lige, bare lige under dine anbefalinger, det der med, bare fordi du tager til Ghana, eller til et andet afrikansk land, du behøver altså ikke at gå ned i din budget, eller føle, at du ikke kan flash, fordi at du gerne vil være på samme, hvad skal man sige, øjenhøjde med de andre. Prøv at høre, der er folk, der har penge. Ja, der er mere på bling og Lamborghinis, der kører forbi. Lambo, Ferrari, Jeep, jeg ved ikke hvad. Men tag dig hen med samme mindset, som når du tager til Spanien. Ja, præcis. Præcis, fordi there's really no difference. Du skal bare de rigtige steder. Alle steder har noget, der er fattigt. Og så en anden anbefaling er maden. Maden bliver du forelsket i. Og maden er også en ting, der vil gøre, at du nok vil komme tilbage. Lad os bare være ærlig, fordi at i Danmark, der er også godt mad, men når du prøver noget anderledes, og det er hætter, så vil du prøve at finde det anderledes i Danmark også. Alle steder. Ja, præcis. Så hvad vil du anbefale? Sådan jollof, eller fufu, light soup, eller hvad? Hvis det er en, der kommer udefra. Wache, hvad? Wache, den er god. Kan du lige forklare, hvad det er? Wache, det er sådan der bønner,
og så ris, og så nogen gør det med noget, der hedder Gary, og så er der sådan en sauce, der hedder shit sauce, som er lidt stærk. Har I spist? Det er rigtig stærk. Ja, det smager i hvert fald. Det er måske ikke lige den, vi skal anbefale. Nej, jollof rice. Jollof rice. Ja, fufu. Har I spist? Lad være med det der. Nej, jeg bliver nødt til det. Jollof. Har I smagt? Jeg har smagt Nigerian jollof og senegalese. Okay. Jeg synes, at... Skal lige passe på, hvad I siger her. Jeg synes, jollof rice i Ghana begynder at gro på mig. Men det er efter, jeg fucker med dem. Jeg elsker det. Okay, godt. Og så også bare... Når I spiser jollof rice, gå og spis det et ordentligt sted. Det er ikke fordi, at jeg siger, at dem, der laver det på gaden, de er dårlige, men du skal have den fulde oplevelse, så tag et ordentligt sted hen. Du kan ikke sidde, fordi jeg tænker, der er mange... Din mave! Ja. Der er også nogle gange maden på gaden, der skal du også passe på mig. Altså, da jeg var i Ghana... Da jeg var i Ghana, jeg fik... hvad kunne man sige? Racerrøv, han er sagt, ikke? Fordi der var meget... Jeg kommer ikke til at snakke om, hvad jeg havde. Nå, du havde det sikkert også. Altså, I'm a lady first. Det er rigtigt. Men jeg var bare sådan der, jeg skal bare have det her på gaden, men nogle gange, det er ikke lige alle, der er god hygiejne. Men ellers maden er god, der er ikke så meget der. Og hvad er din allersidste anbefaling? Allersidste anbefaling? Sightseeing. Ja, sightseeing, og så se noget, landet har, i stedet for bare at komme uden af nogle planer. Ja, have en plan. Bare gå og prøve at opleve noget der. Vandfald, musikken. Kintampo, Monkey Forest. Et sted, hvor du kan gå og besøge sådan aber, der kommer. Jeg elsker det. Du har faktisk 3 gode anbefalinger. Ja, det synes jeg. Ja. Skide gode. Fordi så har du lidt for hver, og så kan du sådan, okay, Ghana er nice, ikke? I stedet for bare at komme og være på et hotel, og så ved en strand. Alle har en strand i et land. Jeg prøver Danmark har en strand. Præcis, ikke? Udforske en lille smule. Ja. Men den er meget vigtig, jeg gerne vil lægge tryk på. Lad komme med et open mind. Lad være med at komme og tænke fattig. Ja. Og til sidst, BK. Hvor kan vi høre eller se mere til dig? Bare BK overalt faktisk. Og så vores podcast. Og så, præcis. Og så har jeg også den der TikTok, jeg sagde til, at jeg vil lave. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde den. Du vil komme til at lave en genetisk TikTok. 100%. Det er sindssygt. Hvis du er mere nysgerrig på Afrika, eller virkelig gerne vil se nogle unge, der virkelig forstår at rykke på det afrikanske kontinent, så kan du altså se vores nye YouTube-serie, Afrikas Stjerner, hvor vi er i Kenya sammen med Plan Børnefonden. Eller du kan lytte til et afsnit mere af vores podcast.